Vi vil gerne vise et forsøg med stående bølger i en jerntråd. Her har vi en vekselspænding, som vi sætter på 50 Hz, hvor vi har vekselstrøm gående hen til 2 boldklemmer, hvor vi har en kobbertråd sat på, den er 1 meter. Så har vi vores ledninger og krokodillenæb, vi sætter i, så vi får strømmen til at køre igennem. Så tager vi vores U-magnet for at se, om ledningen kan lave nogle bølger. Med 2 ledninger ud til 2 bordklemmer. Vi sætter den på 3 volt, som kører igennem en kobbertråd, hvor vi sætter en U-magnet på for at danne en bølge. Der går 50 Hz igennem. Her har vi nogle klemmer, der går ned, så at vi får strømmen igennem. Nu vil Christina lige sætte den på, så du kan se bølgen. Vi har nu 3 volt på. Ja. Det vi kan se her. Man kan nu se, at den laver 2 knudepunkter. Og prøv at bevæge den lidt, Nana. nu. Wow. Her er der, hvor min finger, der er der et knudepunkt. Vi har et knudepunkt her igen, og så har vi et toppunkt her og en bølge, der fortsætter. Man kan ikke se dine fingre. Jeg kan ikke se dine fingre. Vi har et knudepunkt her, og der kan man se bølgen. Og vi har et toppunkt der. Vi har en bølge her, hvor man kan se et knudepunkt her, toppunkt her, og en knude her igen.